For da vort evangelium kom til dere, skete det ikke bare med ord, men også med kraft ved den hellige ånd og med fyld og bevisning. Det er Paulus, som skriver til de nye kristne i Thessalonika. Tre ting kan vi lære af dette verset. 1. Evangeliet var ikke faldet ned fra himlen, men det var blevet bragt til dem. På samme måde så må evangeliet også i dag bringes ud, og det må ske med ord. For evangeliet er et ordbudskab. Samtidig så må vi passe os for, at det ikke bare bliver ord, men levende ord. 2. Det sjette med kraft ved den hellige ånd. Hvad betyder det? Jo, Paulus, han havde fået ånden og var en åndsfyldt forsyner. Og netop derfor kunne han forsyne i kraft ved den hellige ånd. Når vi forsyner, er det derfor også vigtigt, at vi er fyldte af den hellige ånd. Hvordan bliver vi det? Jo, det gør vi ved at læse denne bog, ved at bede, ved at faste. På den måde vil vi også kunne forsyne i kraft ved den hellige ånd. 3. Det sjette med fyld og bevisning. Paulus, han havde mødt Jesus, og det kunne kendes, høres og ses. Og derfor forsynte han med fyld og bevisning. Har vi mødt Jesus, der vil vi også kunne forsynde med fyld og bevisning. 3 ting. 1. Evangeliet må bringes ud med ord. 2. Det må ske med kraft ved den hellige ånd. Og 3. Har vi mødt Jesus, kan det også, vil det også være med fyld og bevisning. Vær frimodig, forsyn evangeliet og god pinse.